Læs din artikel på Facebook. Ja. Og der er et eller andet ved dig, der tiltrækker mig. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Nej. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve det. Ja. Helt fra starten af har det været vores intention at lave messer for herre og fru Jensen, som ikke var nødt til at køre til Aarhus eller til Odense, København, for at få del i det her. Og det er lige sådan del af vores... En del af vores strategi er også, at der er gratis adgang, så alle har brug for at bare komme ind og kigge, og de også kan få muligheden for at få en prøvebehandling her på messen. Det, jeg vil vælge nu her, det er faktisk at gå ind og læse dine tal, fordi nogen de læser i hænder, jeg læser i tal, men jeg arbejder også med tarot via klaverancen. Så gå ind og kigge på, hvad du er for en person lige nu. Og det er sådan over det her 29. Og hvad har du valgt at tage med i det her liv? Og kortene er faktisk din livshistorie. Jeg får bare muligheden for, ligesom håndlæserne læser det i hænder og laver nogle punkter og sådan over, for det er også spændende. Bed dig om at vende det kort om, fordi det er en af dit spørgsmål til mig, når du sidder her. Og så har du så valgt vognen. Så du står i en situation, som du gerne vil forandre nogle ting, men hvordan? Men når du først har fundet løsningen der, så er der i hvert fald ikke 10 vilde heste, der kan holde dig tilbage, fordi du har mod til at sætte det igennem. Jeg er faktisk uddannet skuespiller også. Ja. Så jeg er jo meget god til at improvisere. Mm. Og det kan godt virke lidt, som det er det, du gør. Nu er det jo sådan, at du træder kortene, og kortene er faktisk din livshistorie. Jeg får bare muligheden for, ligesom håndlæserne læser det i hænder og laver nogle punkter og sådan noget, for det er også spændende. Nu kan vi ind og kigge på noget, det handler om de første 7 år. Så jeg vil bede dig om at trække 7 kort, så kan vi lige gå ind og kigge på det. Ja, sådan. 3, 4. Den er altså der. Så vil jeg gå tilbage til det, som du lige nævnte. Jeg er lidt skeptisk. Og tro mig, jeg var skeptisk. Jeg har en skilsmisse og har 7 børn. Og det var medvirkende til den situation, sat mig ind i. Nu vil jeg finde grund og årsag til, hvorfor en familie skulle gå fra hinanden. Men en ting er jo vigtigt. Det er, at når kærligheden ikke vil, så man må give kærligheden fri. Det er den korte historie. Så siger jeg velkommen til verden, fordi det er egentlig, at du tager din entré. Nu vælger du også igen. Jeg vil gerne hen i det hele liv. Og du vil egentlig gerne have en person, som ligesom siger, forstår dine tanker. Det er det første, det her, men du har også meget opsat i forhold til spiritualitet, så er energien også meget vigtig for dig, så den skal være i balance og harmoni. Men det er meget vigtigt, at du også lærer at forstå din egen følelse. Så møder jeg en ny kone, og det vil så sige, at hende er sammen med hende. Og det vil så sige igen, at hun ønsker den spirituelle verden. Og så læste jeg en bog, som hun skulle have haft til jul, det her Helbred dit liv. Du har lært i dit liv her, at jeg ikke vil gå kompromis på nogen som helst måde. Og nu kommer vi så ind til sagens kerne, fordi nu har du jo valgt her at sige 10. Og i 2015, der har du faktisk noget at sige igen, hvad sker der det? Vi har ikke tegnet det her, men der står der faktisk 10. I 2016, der vil du ligesom sætte en streg i sandet, og så sige igen, okay, jeg skal ind i de helt dybe ting, som vi så kommer senere ind og kigge på. Når mennesker har det svært, og har det dårligt, at stå over for hele det her alternative system, ja, og vide, hvad er godt, og hvad er ikke godt. Jo, der vil jeg så sige igen, jeg lærte noget undervejs, og det vil så sige igen, jeg har en hjemmeside, og har en gæstebog. Men den gæstebog, det kommer aldrig nogen ind, indtil jeg begyndte at spørge mennesker, hvad har I fået ud af at være ved mig? Kunne I tænke jer at skrive noget af det? Ja, det vil de da gerne. De har bare ikke tænkt over det. Og derfor har jeg valgt at sige igen, vi kan godt hjælpe mennesker med det, hvor I er stået i jeres liv. Og ligesom prøve at fortælle om, hvad I har fået ud af det. Fordi det er den bedste reklame for mig, det er, at jeg ikke selv skriver noget ind, hvor god jeg er, men får andre mennesker til at ligesom, hvad har de fået ud af at være forbi ved mig? Se, nu har jeg endelig muligheden for at give udtryk for, at mennesker skal måske, ligesom Gita, ind og finde nye veje i deres liv. Og som det ligger nu her, så er 2017 faktisk målet for dig til at så sige igen, vi skal videre, vi skal aldrig give op, men hvad er det, du ikke passer på? Fordi nu står 2017 her jo. Og det er det med, når vi ikke lærer at passe på os, kan vi heller ikke passe på andre. Skal vi prøve at gå ind og kigge på det der her 18 nu?
Og det er mange, der forundrer sig over, at et talsystem fra 1 til 22 kan bidrage til. Det er et universelt talsystem, som også indeholder i tarotkortene. Men skal man ikke også være skeptisk, når man går ud? Selvfølgelig, og det var også noget af de her ting, at jeg var ufattelig skeptisk i det der, fordi det er det med at sige, at man bare skal sluge. I min søgen, dengang jeg blev skilt, så opsøgte jeg håndlæser, fordi nu skulle jeg finde ud af de her ting. Men jeg skal måske fortælle grunden til at begynde at interessere mig for de her ting. Fordi da jeg blev skilt, der dannede en klub, der hedder De Forladte Mænd, og så tog vi på togt, vi skulle finde nye kvinder. Og det fandt vi også. Og det medvirkende til, at lige pludselig så blev det spil en melodi fra ABBA, som var en kendingsmelodi fra min første kone. Og der gik det et eller andet af en tandhjul i uorden inde i mig, det, at der blev okay af det, så tårerne de bare rendte. Så kom det en fyr forbi, og så sagde han til mig, hvad er galt med dig? Og så røg jeg lige op i røgfelt. Og det kunne min nervøse at sige, og så sagde han til mig, onkel, vi tror, vi skal lige have en whisky, og så skal vi tage hjem. Og så tænkte jeg, hvad gik det af mig? Hvis jeg havde fortsat med de her ting, og kom op i det røgfelt, så har jeg måske fået 16 års fængsel. Fordi jeg virkelig var tændt og ulykkelig. Det skulle da ikke gå ud over den arme mand. Så valgte jeg at sætte mig ned og finde ud af det her. Nu vil jeg finde grund og årsag. Ja, jeg skal lige spørge. Ja. Fordi det er djævlen. Ja. Det virker som sådan et meget negativt kort. Det er det faktisk ikke. Og så er der mange, der siger, djævlekortet, ikke også? Så er man en djævel. Nej, kærlighed til sig selv er faktisk den første forudsætning til, at vi også kan respektere andre. Så vi skal lære at respektere og ligesom også give os selv lov til at have kærlighed. Gør vi de ting det, så er det meget lettere også at forstå andre, hvorfor de agerer, som de gør. Musik.